kiss for you. Halløj. Halløj, Emil. Goddag. Og velkommen til endnu en ny episode af Trias Verden. Trias Verden, simpelthen. Og lige nu der starter vi et meget anderledes sted. Vi starter simpelthen ude i lobbyen. Det er så fint. Det er det nemlig. Og det er fordi, at der er mange af jer derude, som har spurgt stadigvæk indtil, hvordan det er, I kan joine Trias Verden, fordi I har hørt noget om, at man kunne joine Trias Verden. Yeah. I kan selvfølgelig ikke joine Trias Verden og spille ligesom vi gør, men I kan joine Trias Verden og så se på det vi laver og faktisk altså se live med. Så det gør I simpelthen ved at joine Gonzocraft. IP'en den står faktisk deroppe i heroppe. Besøg også på gonzocraft.dk. Eller nej, det er ikke IP'en. IP'en det er play.gonzocraft.dk. Man kan vist også join med gunsocraft.dk. Nå, det er lige meget. Det står også nede i beskrivelsen i hvert fald. Det gør den. Men man kan vælge så at hoppe hen mod det store star area, der er derhen. Der er vi. Der er sådan en portal. Men jeg synes, at vi benytter kompasset her. Det kan man nemlig også. Så vælger man YouTube-verdener, og så vælger man Trier Gaming. Og så kan man bare hoppe derhen. Så starter man lige her. Det har I nok set, fordi det er noget, som vi byggede til jer. Men så starter man her, hvor der så står, at det er en serie på vores kanal, og så står der så et bøsskilt. Jeg ved ikke, om det er dig, der har lavet det. Nej, der er et spøgelse. Ja, yeah, sure. Men ja, og så har vi en masse goodies her. Det er selvfølgelig ikke noget, I kan tage. nu troede vi lige, at vi var så smarte og så sætte døre i bygningen, men I kan jo bare flyve igennem. Så, men Emil, jeg har faktisk gået og farmet lidt brød, fordi vi havde jo vi havde stort set ikke noget mad. Det har jeg faktisk også. Har du også det? Ja. Yeah. Så det er da. Jeg troede lige, jeg skulle til at dele alt det brød, jeg har skaffet, men det er jo bare fint så. Uha. Værsgo. Mange tak. Nå, men vi skal faktisk lave noget spændende i dag. Nej, hvad er der sket her? Hvad er det? Ja, hvad er det? Jamen, de så det i sidste afsnit. Altså sådan noget af det. Det ved jeg godt, noget af det. Ja, men vi hvad er den der lille bygning her? Den lille grimme bygning? Ja, hvad er den? Den skulle jo ikke stå der. Der er simpelthen en hest, og det er fordi, at der var en hest, der gik forbi Emil, da han var i gang med at bygge siden herovre. Og så tænkte han bare, nu bygger jeg hurtigt et skur til den, og så kan den stå derind til, at vi i det her afsnit skulle have sat den hen ved siden af Alfred. Hej. Vi har jo nemlig også skaffet to andre heste, som er nede i din dyresamlings Akinator. Ja. Og de skal jo også hen på båden. Så det tænker vi faktisk, at vi gør i det her afsnit her, og så får vi også samlet en masse andre dyr og får taget hen på båden her. Og vi spurgte jer jo om, hvad den her båd her den kunne hedde, og den minder jo lidt om Noahs Ark. Og der var faktisk mange, der skrev Triernes Ark, eller Triers Ark. Så det hedder den. Det hedder den, ja, og vi skal da have døbt den, og jeg ved ikke hvad. Det er noget med, at man tager en ølflaske eller sådan noget, og så døber man den. Ja, er det ikke sådan et eller andet med, at så slår man den på siden af båden? Jo, men jeg tænker, at vi godt kan kaste en spand vand derpå. Ja, det tænker jeg også. Skal vi gøre det? Så hvis vi lige bygger sådan en lille bro ud her. Ja, jeg tror faktisk, at man plejer at bruge dem her. Nu gør vi det lige rigtigt, Emil. Ikke? Så du tager sådan en her. Det her, det er jo en flaske. Hey, har du taget min lykkeflaske? Nej, jeg har lige lavet den. Men så har vi simpelthen en vandflaske. Nu skal jeg lige hurtigt se. Sådan der. Og det man gør, når man døber en båd, det er faktisk, at nu skulle der rigtig have været øl i, men det leger vi bare. Og så kaster man den faktisk på, eller man hamrer den faktisk ind i siden på båden. Det undrer mig faktisk lidt, at man gør det, fordi det må jo skade båden på en eller anden måde. Men, men vi kaster den. Er du klar, Emil? Ja. 3, 2, 1, go! Ja, det var yay! Lidt. Yeah, jeg ramte den faktisk ikke, men det gjorde du jo. Så sætter vi et skilt. Trias Ark. Trias Ark, simpelthen. Og tusind tak for det fede navn. Det er så nu hedder den her Trias Ark. Og vi har jo allerede vores første dyr her, som hedder Alfred. Og I kan jo eventuelt komme med navne på den hest, der er lige her, så I kan gå ned i kommentarfeltet og så skrive en masse forslag til nogle fede navne, som den her hesten altså kan hedde. Så var der så godt nok også nogle af jer, der skrev, at Alfred han skulle have mere plads. Men det snyder jo lidt, fordi vi har valgt at så bygge ekstra ned i bunden, sådan så han faktisk kan lægge sig dernede og sove, hvis han vil det. Nu kan I se, at han er faktisk dernede. Yeah. Han har faktisk meget plads at svømme rundt på, synes vi. Hej Alfred. Hej Alfred. Så der faktisk, jeg tænker, at det her over, det bliver til hestene. Ja, det synes jeg også. Og vi skal have de der slaps der også ovenpå, og så skal vi faktisk bare have bygget buret ligesom her. Nu kan I faktisk se, der er en, der skriver i chatten, og det kan I jo også komme ind og gøre, så kan I skrive forslag til, hvad vi kan bygge osv. Men vi skal have bygget det der i hvert fald, og så sætter vi selvfølgelig et skilt ovenover her,
Og så vælger vi et af de navne, som I kommer med til vores heste. Nu når vi får flere heste ind, så vælger vi faktisk flere navne, så I kan bare komme med en masse navne på, hvad de forskellige heste, de kan hedde. Men så sætter vi i hvert fald et skilt, og så bliver de alle sammen døbt. Ja. Okay, så, og der skal selvfølgelig ikke vand i, det skal der ikke, ellers er vi de drukne. Men ja, I kan se, at vi faktisk har fået bygget siden herover lige her. Sådan, så den faktisk ser symmetrisk ud nu, båden. Nu skal vi så bare have bygget en ende på den. Men det kommer til at tage lidt tid, og vi skal have bygget et tag eventuelt osv. Jeg tænker måske, at den her båd her, den nederste etage kan være til dyr, og den øverste etage kan være til farme og sådan noget. Ja, det kunne være, at vi faktisk kunne have... Så kan vi fodre dem. Ja, nemlig, så kunne vi have en etage, hvor vi farmede det, som de skulle fodres med. Det kunne faktisk være genialt. Jamen, jeg ved ikke lige, hvad der er sket her, at der er vokset et træ på Alfreds gamle... Hvad kaldes det her? Sø. Ja. Det må betyde noget. Det må det. Ja, det må det jo. Jeg ved ikke, er det dig, der har plantet det? Det kan jeg ikke huske. Nej, nå. Okay. Ej, nu er der en, der spammer Tjern. Jamen, jeg har bare gjort Tjern lille. Okay. Det må I så til gengæld ikke komme ind og gøre. Spamme Tjern, når vi optager. Det er lidt træls. Men I kan komme med forslag til, hvad vi kan bygge osv. Det er der også mange, der har gjort. Så... Men Emil, vi skal have skaffet en masse træ, og så tænker jeg, at vi fortsætter på byggeriet. Ja. Vi skal selvfølgelig også lige have plantet de her sådan, træer igen. Sådan, nom, så, nom, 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 nom. Ja, det smager super godt. Det er hvedebrød her, vi har bagt. Men, det er lidt usundt, men ja. Ja, det er det. Det er noget hvidt brød. Men vi skal i hvert fald have plantet de her saplings her igen, sådan, så der kan fortsat gro træer. Og så skal vi selvfølgelig... Vi har jo skaffet en masse træ, så... Går vi bagefter hen på båden og bygger på den. Men I kan se, at vi har indtil videre vores kornfarm her, som vi går og hugger lidt af. Jeg kan lige hurtigt hugge lidt, imens at Emil han sætter saplings. Du kommer også bare, Emil. Men så kan vi lige hurtigt farme det her i hvert fald. Det er jo vigtigt at have noget mad. Det er rigtigt. Ja. Det er jo blevet lidt knepent med mad, altså i sidste afsnit. Men siden den her farm her, siden vi fik den lavet, så er det faktisk gået rimelig okay. Så er vi bare joinet en gang imellem og har lige farmet og så videre, så så det er jo faktisk rimelig okay. Vi skal selvfølgelig have fået en større farm. Ja. Og det tænker jeg, at vi gør på vores båd. Indtil videre. Ja, lige præcis. Ja, nemlig. Indtil videre, så virker det her faktisk helt fint. Så kan vi også på et tidspunkt tilføje sådan en mega smart mekanisme, som gør, at man bare kan trykke på en knap, ja. Og så ryger der sådan noget ud over, og så får vi det. Ja, sådan en mekanisme har jeg også set før, og det er bare smart. Det er nemlig til sådan nogen som også Emil, sådan nogle dovne mennesker. Ja. Hey, vi kan lige gå hen og tage et kig på de andre heste, vi har fanget. Ja. Eller lad os sige, som du har fanget, Emil. Emil, der har simpelthen røget en ekstra hest i fælden. Yay! Yay! Og er det ikke noget med, at du faktisk også har en anden fælde et sted? Jo, lige præcis. Der er kommet en masse grise i. Der er kommet en masse grise i. Ja. Men nu var det jo hestene, jeg tænkte på. Men grise, det gør heller ikke så meget. Det er jo... Ej. Altså, danskerne, de er jo rimelig kendte for svineproduktionen, ikke? Så, ja. Så det skal se vi da også se en gang hernede. For søren da. Og der er også hoppet grisebasser. Der hoppet et ekstra får i fælden. Så nu er der faktisk to sorte får og et hvidt får. Hahaha. Men der er dog ikke kommet en ko i endnu, Emil. Skal vi prøve at se, om der er en herude? Ja, skal vi ikke det? Jeg tror dog ikke, at der er en, fordi alle de gange, hvor vi har kigget, der har der faktisk ikke været nogen ko i fælden. Eller faktisk noget dyr. Men vi kan da lige hurtigt prøve at kigge. Der kan jo være, at der er en ude i vandet et sted. Ja, det kan jo være. Og så redder vi den jo også ved at få den ind til land. Ja, det ser det ikke umiddelbart ud til, at der er, Emil. Det kan være, at vi skal tilbage og bygge på båden. Skal vi ikke det? Og så eventuelt trække i hestene? Har vi sådan nogle leads, eller hvad det hedder? Nej, men så må vi jo bare skubbe dem med vores bare hænder, Mikkel. Ja, det er vi også gode til. Jeg laver lige hurtigt noget mere brød til os, Emil, sådan så vi kan leve lidt længere. og så går vi da hen til vores heste lige om lidt. Ja. Så, men jeg har faktisk 2 stacks brød nu. What? Hvor meget har du? 32. 32. Ved du hvad, så splitter jeg det lige hurtigt op. Tusind tak, Mikkel. Så du får det der og det der. Så vil jeg gerne lige hurtigt vide, hvor meget du har. Har du ikke en stack og 17 eller sådan noget? Jo. Jo, en stack og 17. Super. Men har hesten... du det også rimelig varmt? Om jeg har det varmt? Ja. Jo, hvorfor? Jeg har taget mit tøj af. Du har taget dit tøj...
Ah ja, okay. Det er også rimelig varmt og tungt at ramme rundt med det her jernarmor. Men nu kan jeg se. Jeg tænker lidt, at vi bare Ej, hugger ej, hul. ej. Undskyld, dyr. Nej, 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 nej. Hvad laver du? Ej, Emil, undskyld. jeg tænker bare, at vi hugger hul faktisk, fordi at... Og der er også et forhandlet. Ej, jeg tænker bare, at vi hugger hul, fordi at det er jo en ø, vi er på, og de kan jo ikke smutte meget længere væk end, end øens størrelse. Så jeg tænker faktisk bare, at vi kan hugge hul, og så lade dem gå der, hvor Hej, de vil. dyr. Ja, hej dyr. Okay, vi hugger bare lige hul i min, og så får vi dem skubbet hen. Nu kan jeg også se, det ved at blive nat. Sådan der, ud i det fri. Det er lidt ligesom at se de der køer, når de første gang går på græs. Eller når de skal ud på græsset igen, efter lang tid. Eller, de ser ikke helt, helt glade ud. Men... Nej. Nej. Men jeg tænker, skal vi ikke hoppe i seng? Jo, det tænker jeg. Ja, sådan der. Så fik vi sovet, var Emil. Drømte du godt, eller hvad? Jeg havde mareridt. Åh, det var ikke dejligt. Men nu skal vi da i hvert fald have de her sådan dejlige heste ud også. Og den her lækre kanin, Emil. Ja. Og jeg ved, hvilket navn, der kunne passe perfekt til den. Hvad er det? Plet. Hej, Plet. Plet, Plet. Ej, ved I hvad? I kan faktisk også skrive et fint navn til den kanin. Jeg synes, den er noget specielt, fordi andre kaniner på herinde på Tris Verden, de er jo bare hvide eller sorte. Mm, men det der, den her, det er en den har nogle pletter. Ja, det er en blanding. Mm. Så I kunne jo skrive et fedt navn til den. Hej. Men det får dig her. Det synes jeg bare, vi glemmer alt om lige nu, fordi vi har nok for. Ja, vi lukker bare herover. Sådan der. Så kan den være dernede. Men ja, Kenny, du hopper ingen steder. Der skal vi også bruge. Ej, Mikke, jeg synes, det er synd. Synes du, det er synd? Det kan være, det er dens ven, der er her. Se. Skal vi ikke lige skubbe den ned i det hul også? Nej. Ej, den vil ud at svømme. Nej, Mikkel. Okay. Men Emil, vi skal have skubbet de her heste hen. Og jeg tænker bare, at vi gør det sådan her. Med vores, vores kroppe. Så aha, skubber vi den afsted hen mod båden. Så lad os da håbe, at den ikke strider imod. I 1.9, der skulle dyrene faktisk kunne skubbe igen. Det er lidt ærgerligt. Ja, men nu spiller vi ikke 1.9. Nu spiller vi 1.8. Men hvis det var 1.9, så skulle det være meget sværere at skubbe dyr hen. Men jeg kan se, at det går meget fint for dig, Emil. Jamen, jeg er også professionel til det her, Mikke. Ja, det, du er som født til det. Ja. Ja. I kommer bare. Det er som om, vi tager en dans der, Emil. Da, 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 da. Undskyld. Stop. Undskyld, undskyld. Ej, men Emil, indtil at du lige har fået den der hen, så tænker jeg, at jeg bygger videre på det bur her. Vi skal jo have noget mere glas. Og glas, det kan vi få ud af sand. Jeg ved ikke, hvor meget glas vi har. Har vi overhovedet noget glas tilbage? Det ved jeg ikke. Det ved du ikke? Jeg tænker lige, at jeg kan lave en kiste, sådan, så vi kan sætte ud på vores båd. Så har vi alle de materialer, vi skal bruge til at bygge båden med. Er det ikke en god idé? Jo, det er en rigtig god idé. Okay, Emil. Skal vi lige putte den ind i det bur her også? Så hvis, ja, hvis, så skal døren lige hugges. Ja, nemlig. Så skal døren lige hugges. Og så må den anden hest der ikke lige gå ud. Jeg tror, det er en god idé, hvis du lige skubber den, fordi det var jeg ikke så god til. Jeg er rigtig god til det. Ja, det er du. Specielt også med den skovl, at du bare slår den i benene med hele tiden. Ej, man må ikke slå dyr, Mikkel. Ah, nej, men det ligner altså, at du rammer den på benene. Så, ind med dig. Ind. Nej, Emil, du rammer forbi hele tiden. Ind. Ej, hvad søren. Jeg hugger lige hul her også. Så, den der. Smukt er det, Emil. Og så skal vi jo også lige have sat noget for her, sådan, så de ikke kan. Ja, nemlig. Sådan der. Og så også lige den her. Er det ikke noget med? Sådan der. Bingo bango. Bingo bango. Så er den skide slået. Eller ej. Ej, det ad Mikkel. Ja, det må du undskylde. Men de heste her, dem skal vi i hvert fald over i det bur der, når det er færdigt. Og vi skal have noget glas. Så jeg tænker, at vi hopper hen i vores kisterum, ind i det flotte hus, som jeg har lavet på et tidspunkt, Emil. Det siger du bare ikke. Det var jo et hus, som, som vandt vores byggekonkurrence. Jeg synes, jeg er meget tilfreds med det. Der er noget glas. Der er faktisk meget glas. Uha. Spændende. Okay, så kan vi faktisk... hold nu op. Jeg har 30 glas, Emil. Ej, hvor sejt. Ja. Okay. Det var så glass panes. Men det går vel også indtil videre. Det kan jo også godt være, at vi bare lige kan bytte det her glas her ud med glaspane. Skal jeg prøve det? Mhm. Okay. Sådan der. Og sådan der. Og sådan der. Ja, det ser meget bedre ud. Gør det ikke det?
Jo, det gør det. Ja, okay. Vil du lige have halvdelen, så kan du begynde over på det andet. Ja. Vær så artig. Tusind tak. Det var så let, Emil. Okay. Sådan der. Og nu skal jeg lige sådan der. Det er godt nok svært med de her glaspind, fordi man skal ramme helt præcist. Ja. Ja. Men det er også, det er selvfølgelig lidt svært, når der er vand deri. Og vi skal også lige passe på, at Alfred han ikke svømmer ud igennem en af hullerne, når vi sætter glas. Ja, det må han helst ikke. Nej, det må han ikke. Men og du har sat glas nu, eller hvad? Ja, lidt. Der mangler de herovre. Åh, okay. Og så skal vi selvfølgelig også lige have sat noget træ her. Den her, den skal faktisk lige hugges, tror jeg. Skal den ikke det? Jo. Den her, den skal hugges. Sådan der. Og så skal den der, så den der. Yeah. Perfektos. Jo, det er helt perfekt. Så skal vi lige have lavet et skilt, som vi kan sætte op. Eller det er faktisk flere skilte, fordi der jo er flere dyr. Og Emil? Ja? Jeg tror faktisk, at de skal bruge mere plads, end det du har lavet. Ej, det behøver de ikke. Det behøver de ikke. Prøv at der er... okay, der er også kun 2 heste. Men hvis de andre heste, de også skal derhen på et tidspunkt. Så kan vi altid bygge en underetage eller en overetage. Ja, det er faktisk rigtigt, det kan vi. Men det var ikke det, der jeg skulle bruge. Jeg skulle bruge et skilt. Sådan der. Og så sætter jeg jo bare 2 skilte på. Er det så ikke der, der kommer til at sidde? Og der? Jo, cirka. Cirka. Okay. Og, kom her, gutter. Jeg ved ikke, hvad der så kan være herinde. Det kan vi jo eventuelt kigge på et tidspunkt. Og det der, det er smart, Emil. Så kan vi jo bare hugge der. Så løber jamen, de ikke jeg er jo professionel dyretransporter. Det er du. Og det bliver du ved med at minde mig om. Ja. Yeah. Ja. Men jeg tvivler heller ikke, Emil. Det er du. Jeg må sige, du gør dit arbejde godt. Tak. Ja. Har du så nogle rosenord til mig også? Nogle hvad? Nogle rosenord. Har du nogle rosenord til mig? Du var rigtig god til at behandle dyrene ordentligt. Jo tak. Altså sådan, du sørgede for, at de havde det godt. Ja, altså var det ironisk, fordi jeg var jo lige ved at lukke et får ned under jorden. Du gjorde i hvert fald dit bedste. Ja, og det er det vigtigste. Skal vi ikke bare sige, at jeg gjorde det? Jo. Ej Emil, vi mangler lige præcis et glas. Nej, hvor vi mangler... sådan. Vi mangler 2. Vi mangler 2? Dang it. Nå, men ja, det må vi jo bare skaffe på et eller andet tidspunkt. Hvad hedder det? Faktum er, at de kan jo ikke slippe ud nu. Nej, det kan de ikke. Nej, og så skal vi også lige have hugget den her ekstrem grimme bygning ned, der bare står midt ude i båden her. Ja. Og så, så er det jo næste projekt, det er at skulle bygge en etage på det her skib her. Ja, det er det. Og, eller det næste projekt, det er sådan set, at vi bare skal bygge tag på. Altså ja, bare have bygget sådan, så der er loft, eller tag over hovedet, og så også en ende på skibet, fordi det er et relativt stort skib, det her. Men der skal også være rigtig, rigtig mange dyr. Det skal der. Og nu skal jeg vende mig til ikke at kalde det et skib, det er jo en ark. Eller, ja, det er rigtigt. En Noras ark. Eller Trias ark er det jo. Ja, men så. De her 2 samme skilt her, de skal jo udfyldes. Så hvis I derude kan komme med nogle, bare 2 navne nede i beskrivelsen, og så husk at skrive den... altså farverne på dem, den brun plettet eller den sort plettet. De er så godt nok ikke plettet, Emil. Nej. Altså, så er den sort og den brun. Ja. Og så navnet på dem. De er jo hvidplettet. Se, så har de fået noget at drikke. Ej, nej. Ej, den ene, den var ved at dø. Nej, stop. Nej. Hvad? Emil, jeg tror, du redder dens liv. Jeg giver en lige noget weed. Se, jeg er rigtig god ved dyrene. Sådan, jeg gav en lige noget weed. Jeg er rigtig god ved dyrene. Ja, det kan vi godt sige. Men ja, jeg tænker, at vi tager en fisketur over på vores andet båd der, og så lad os se, om vi kan fange noget, skal vi ikke det? Ja. Yeah. Det er faktisk lang tid siden, at jeg har fisket derovre. Det er faktisk siden vi har lavet båden, så har jeg faktisk ikke været derovre. Ja, jeg heller ikke. Nej, det har vi ikke. Men så kan det jo være, at vi kan fange en anden blæksprutte eller sådan noget på vores fiskekrog. Og så eventuelt nogle name tags, sådan så vi faktisk kan navngive vores dyr. Men skal vi ikke bare prøve at se, om vi kan fiske noget op? Hvem har neglet min fiskestang? Jeg tror, den ligger over i vores lager derovre. Men skal vi ikke bare se, om vi kan fange noget? Jo. Nu har vi simpelthen fisket i mega lang tid. Og I kan se vores fiskestænger. Min fiskestang har 6 durability. Men jeg har til gengæld også fanget 13 raw fish, 3 salmons og en lily pad, Emil.
Har du fanget en lily pad? Det har jeg simpelthen, Jeg har du. fanget den der. Åh, sygt nok. Og dem der, og de her to her. Men vi har desværre ikke fanget noget name tag. Nej. Men skal vi ikke bare gøre det i næste afsnit? Det gør vi. Yeah.